Sprød nok et slaget blomkål. Brug alle dine kræfter til at brække blomkålet i mindre buketter. Lav en tyk dej af mælk, mel og krydderier. Den skal have den her konsistens. Nu skal du knuse alle kornflæksene. Blomkålen bliver vendt i den tykke dej, så i kornflæks og direkte op på dåbladet. Nu sprayer jeg dem med olie, du kan også sagtens pensle dem. Nu skal de bare i ovnen og bages. Jeg vender dem efter 10 minutter, så de bliver sprøde på begge sider. Dejlig gyldne sprøde nuggets med en hvidløgsdip. Velbekomme!